gå i bad, gå i bad, gå i bad, gå i bad, gå i bad. Men kan du godt bare sådan stoppe kold tyrker? Ja, ja, ja. Sindssygt. Det er alt eller intet med mig. Er vi begyndt at ryge indenfor? Jeg tror bare... Jeg tror ikke, jeg er sådan en forholdstype. Du kunne også lige starte med at melde dig på Tinder, som alle andre. Okay, puha, det tror jeg slet ikke. Det vil jeg aldrig tage. Det er ikke noget for Jette. Jeg skal faktisk mødes med Louis. Altså, Louis. Det har ændret mig meget, siden jeg var 16. Første kæreste, Louis. Åh, ja. Og den sidste også, faktisk. Kom, skal vi gerne sådan en skål for Ingrid. Skål!